det er Helene, og jeg går i 3. her på Herlufsholm. Og det, jeg vil snakke om, det er fysiklinjen, som jeg har deltaget i her i år. Og det startede egentlig med, at vores fysiklærer på Fysik A meldte os alle sammen til den indledende prøve, som vi så tog her på skolen. Og jeg gik så videre, hvilket gjorde, at jeg fik lov til at komme ind på KU, hvor de andre runder så blev holdt. Og det var sådan 2 dage, hvor vi hørte foredrag, og så tog vi så nogle flere prøver. Og det var virkelig rart at være i det her, bare i hele atmosfæren her, og se KU. Fordi at det er ikke tit, du får lov til at opleve den her universitetsatmosfære, som jeg fik lov til at se her. Så det var virkelig rart. Og derover så var de mennesker, der var nogle folk, der virkelig elskede det, de lavede. Så det var virkelig rart og inspirerende at være med folk, der var så engagerede. Og det har måske været det, jeg har fået ud af det her. Fordi at med hensyn til... Med hensyn til fysikken, så har jeg måske ikke lært noget nyt, men det har været en oplevelse at være derinde. Og det har været inspirerende at være sammen med mennesker, der virkelig godt kunne lide det, de lavede. Og lærere og undervisere, der også har haft en flair for det og gerne har ville lære folk andre folk noget.